Man kommer ikke ret langt i forhold til faglig udvikling, hvis medarbejderne ikke trives. Min arbejdsdag den består meget af personaleledelse, og derudover så har jeg også tre andre fokusområder, som er strategisk ledelse og faglig ledelse og driftsledelse. Jeg blev egentlig leder lidt ved et tilfælde. Det har aldrig været min ambition at skulle være leder, men jeg blev egentlig opfordret til at søge en funktionslederstilling, da den blev ledig her for nogle år siden. At man kan være med til at bestemme og have indflydelse på det, der skal ske fremadrettet. Og så elsker jeg at se, når jeg kan få nogle medarbejdere til at føle begejstring og være med i en udvikling. Det er, når man har medarbejdere, der ikke trives, enten fordi de får nye opgaver, eller fordi de synes, at det er svært at følge med i den udvikling, der hele tiden sker i jobbet. Vi står lige nu her på AUH over for en udflytning, og det påvirker dem rigtig meget, så det arbejder vi meget på at få alle til at føle sig godt tilpas og tilrette i deres nye arbejdsopgaver. Ja, det tager meget af en selv at blive leder. Jeg vil gerne have, at mine medarbejdere har det godt. Så derfor er det nok kommet bag på mig, hvor meget det fylder. Både i dagligdagen, men også når man egentlig kommer hjem. Fordi man hele tiden går og rumsterer med nogle idéer om, hvordan kunne man have gjort det her, hvordan kunne man løse det her. Så det bliver sådan meget en stor del af ens liv. At man er lidt alene, fordi man lige pludselig står lidt imellem chefgruppen og medarbejderne. Så det skal man i hvert fald være bevidst om, hvis det er, at man har lyst til at gå ledervejen. At man skal tro på sig selv og stå ved sine beslutninger.